Måske den kommende statsminister, eller måske endda en rockstjerne, der kommer ind ad døren. Jeg ved det ikke, men jeg ved, at 2 børn ikke er ens, og at de alle har ret til lige muligheder uanset baggrund. Jeg var langt fra selv den populære pige i skolen. Jeg var den lille nørd, i utjekket tøj og store briller. Men i 9. klasse var vi så heldige at få en dansklærer, der hed Jan. Han vidste, at børn er forskellige. Han tog os alvorligt, og han lærte os at tænke selv. Det gav selvtillid. Selvom jeg mest var på mit værelse med The Cure i min Walkman. Jeg var, for at sige det som det er, død angst for at tale med drengene. Men ikke helt så bange, som jeg var for A-kraft og atomvåben. Så jeg meldte mig ind i SF Ungdom, hvor jeg slog 2 fluer med et smæk. Jeg fik en datter, 2 brunestøtre og en dejlig mand, og nu er jeg her i bussen på vej på arbejde. Her er et bredt udsnit af danskere, og det er jo det, Danmark skal rumme. Det skal være et trygt samfund for os alle. Her skal vi uden frygt kunne bevæge os rundt. Vi skal frit kunne tænke og tale. Men det skal også være et samfund, der griber os, hvis vi mister vores arbejde. Et samfund, der skaber arbejdspladser. Og når jeg bliver ældre, og igen sidder forrest i bussen med min dårlige ryg eller ben, der værker, så vil jeg ikke bare ses på som en byrde. Det kan godt være, at jeg bliver en sur gammel kælling, der råber efter folk, der cykler på fortovet. Men derfor kan min viden og erfaring godt bruges. Når her skal jeg af. Jeg skal ind og arbejde, og tro mig, der er masser at lave. SF vil investere i mennesker, i den lille pige, den generede teenager, den sure gamle kælling. Ja, i os alle sammen. Sådan vil det se ud en til en, hvis du laver det der bustrik. Og du kan lige se det igen. Sådan. Buff! Og jeg ved heller ikke, hvorfor det er en, der ligner en livgarder, der skal hakke dig ned. Men du vil simpelthen dø. Du vil komme frygteligt til skade ude i cykeltrafikken. Og det kan jeg lige så godt sige, det går ud til alle politikere. Eller jeg synes, det er da ret voldeligt klip. Voldeligt? Det er sådan, det ser ud. Hver morgen sker det her i Københavns morgentrafik. Ja, i os alle sammen. Jeg kan også godt lide dit da du bliver ramt på cyklen. Men det sker, fordi cyklerne er sindssyge.